her, tag den her skridtlængden, så du rider ham, fordi han inviterer så helt klart til, at man holder lidt på plads. Det vil du ikke. Du ser streger, og du går på stregen, går her, og du bare ser ham perfekt, han går lige frem på stregen, han begynder til at skubbe lidt af med benene, og det bevæger sig i kroppen, og du svinger bare lidt ind, du er ikke helt her. Den er ikke klar til. Præcis. Så du prøver sådan at sige, at det bliver midt i ridehuset, hvor han føler sig mest tryg. Men du er meget tydelig med, her skal vi gå. Så jeg beder dig om, at du så sætter kroppen ned i et spor, og så kan du ikke flyttes fra det spor. Du kan ikke flyttes. Det er det, som signalerer din opstilling. Jeg kan ikke flyttes. Så har du en meget let kontakt til munden. Så han har nogle ting at gå frem til. Han vil føle sig mere tryg, hvis der er en blød, men stabil kontakt til munden, og så her og her er takten, her skal vi gå, her på stregen her, og skal vi gå sådan, sådan, sådan. Så han ikke har en masse spørgsmål. Her skal vi gå, ja, og så skal vi svinge. Her, hvor du vil svinge, og du svinger også ind. Og der er én ting, du bare helst ikke vil, det er at reagere. Du har en plan, og du har et system, og du kører din mening. Her skal vi gå, og så stiller vi her, og så bevæger vi benene. Bare holder retningen, så du er glad. Bare holder retningen. Det er absolut det vigtigste, at han ikke kan flytte dig væk fra linjen. Så her skal vi gå, og garanteret, så bliver han tryg. Og det er ligesom at vise lederskab, det er, at du tager ansvar, og så slapper han ind. Så skal vi svinge her, og så går vi lige frem her. Sådan. Og det kan anvendes godt igen en gang, men bare ikke tilfældigt. Altså, den er her, så går lige her, linjen, går her på linje. Han strækker halsen frem, og det er jo sådan, han skal balancere. Men han er ikke meget indrammet. Han er ikke meget indrammet. Kun så pas indrammet, at han kan blive på stregen. Men vi rammer ham ikke helt foran. Han har noget at gå frem til. Ja, men det bremser ham ikke. Fordi det kan ligesom gøre ham virkelig nervøs. Og på to spor af det her. Gå. Nå. Nu kan man forestille mig, at jeg kværner. Så når du føler, at han har faktisk meget godt kontrol på retningen. Altså han går jo faktisk der, hvor jeg går. Så vil jeg også godt have kontrol for hans ben. Så nu har jeg bare bedt dig om, at du gør ingenting. At du bare sidder der. Og så vil jeg bedt dig om, at du har 5-6 skridt aktiverer hans ben. Og så gør du ting. Men lige før, jeg kan godt påvirke benene. Han lader mig påvirke benene. Det er jo der gangen sidder. Og kan du ride den gang, så bevæger hesten sig meget bedre, end når han selv vælger en måde at gå på. Så altså vil du gerne påvirke, hvordan benene går, og du har bestemt, at det skal gå stort og taktmæssigt fremad. Så siger vi, hvor meget energi skal der være i de ben? Jo, så meget energi i benene, at du mærker, at det sætter gang i kroppens muskler. Altså alting bevæger sig. I stedet for muskler kort og spændt og en forsvarsposition, så arbejder det aktivt. Det vil du føle. Så den her energi, der kommer nede fra benene af, den oplever du, at det går helt op til overlinjen, og så spreder den sig ud til krydset og halsen. Altså hele overlinjen begynder at arbejde. Det ved du, hvis du aktiverer benene, og hans hals bliver længere, så er du godt tilfreds. Så ved du, du har afskuff, du ved, at hesten arbejder gennem rundt. Hvis der ikke sker noget i halsen, altså han strækker sig ikke frem, når du aktiverer benene, så ved du, at energien kommer altså hele vejen op til rygmusklerne. Så du ved meget vel, hvad der foregår. Med eller uden apparater, du ved udmærket godt, hvad der foregår. Sådan. Og det er vigtige ting, vi snakker om. Meget vigtigt. Hele hans balancesystem ligger i, at han tænker frem. Han strækker halsen frem. Bruger halsen som balancestang. Sådan. Så kan du så videre i teksten og så sige til ham, kan du flytte dine forben længere ud? Altså kan du flytte forbenet lidt længere ud, inden du sætter forhånden i jorden?
Det er jo selvfølgelig faktisk at blive mere fri i skuldrene. Ja, der sker noget andet, når du flytter forbenene ud. Og det kan du. Det er, at bagbenene bliver det, vi kalder for ind under grebene. Men hvis forbenene er i vejen, altså hvis hesten har sine forben tilbage inde under kroppen, så er der ikke plads til bagbenene. Så har du nogle bagben, som går op og ned, og så får du et højt kryds. Og det kan du ikke have. Så altså, så siger du, ud med forbenene. Men foran kan du forbenene ud, så er du nødt til at længe halsen. Foran kan længe halsen, så har du nødt til at skubbe på med bagbenene. Alting hænger jo sammen. Det er rigtigt. Sådan går det med store jordvinderske. Sådan begynder. Sådan begynder. Ja. Så vil du meget gerne hjælpe ham med at balancere sin krop op på den rigtige måde. Og nummer et, det er det, vi slapper på, det er med energien, der kommer gennem begge fra sig. To, så er det der, vi stiller ham lidt til udvendig side. Kan du stille ham lidt til udvendig side, og nogle gange svinge lidt. Kan du svinge, hvor du føler, at den udvendige skulder følger med rundt? Det vil sige, at det udvendige forben følger ind foran hans brystben. For det første skal vi have kontrol på udvendig side alligevel. Og han skal lære at svare på de udvendige hjælper. Ja, han hører et eller andet. Det er helt bare klart. Du bliver siddet på et streg, nu skal du tilbage til din linje. Hvor den er, det spiller ikke en rolle, bare det er din beslutning. Nej, du kan ikke flyttes. Du kan ikke flyttes. Du er ingen følger. Du er ingen følger. Altså, du har baseret det på for længe, længe siden. Hvis du var begynder på rideskolen, så har jeg bedt dig om at følge med hesten. Og selvom du kommer ind i hestens takt og rydde, bla bla bla, nu er det lige omvendt. Nu er det dig, der har en opfattelse. Det er dig, der signalerer, og det er ham, der reagerer. Du er træner. Det går. Du kan blive godt i gang med, men der er han rigtig dygtig til at få at svinge. Og der har svinget, at du kan lede forparten rundt. Du ved altså ikke ud til udlændingsøjlinjen. Og det er fordi, hans balance har høj prioritet. Så siger vi, hvornår kan vi begynde det her med at redde ud til udlændingsøjlinjen? Jo. Når den udvendige side fungerer, når du har kontrol på udvendige skulder, har svaret udvendige sjængel og tøjle, så kan vi begynde at redde ud til udvendige tøjle. Hvis du begynder, så begynder du med at have kontrol på udvendige side, inden du rider frem mod til udvendige tøjle, så kommer hesten til at balancere meget bedre. Det der sker, hvis du begynder med den indvendige side, ikke helt ærligt, altså de fleste gør for refleksmæssigt, så vil vi alle sammen gerne sætte glum ned på den indvendige side. Og derfor så arbejder vi mere med den. Det kan også fungere. Vi får dig ned i hovedet på hesten. Men det kommer jo til at gå på forfart. Det gør du. Gør den ikke, hvis du begynder med den udvendige side og frem. Derfor gør vi, som vi gør. Nå, nu vil vi over på folkens trop, og vi vil faktisk bede dig om, at du ikke ændrer på systemet. At det skal være, du bare bytter gange. Altså her linjen, det her med at være lidt frem til sjenklen, han gør alt, du kan, for han går frem til bidet. Du gør, hvad du kan, for du føler, at nu det er mig, der ved dig. Det er mig, der ved dig. Du sidder ikke bare for det ved. For så bliver han nervøs. Han vil have en leder, der viser vej. Her skal vi gå her, her skal vi svinge, det gør vi sådan her, og så går vi lige ud her, og så svinger vi her, og så videre. Meget omhyggeligt med ridevejen. Meget omhyggeligt. Træk en streg. Her på stregen. Du kan ikke flyttes. Du kan ikke flyttes. Du har en tak. Du har en rytme. Du har en retning. Når du har det, så begynder du at leve efter noget, du gerne vil. Ligesom. Opleve. Den ene er, at du kan stille ham til midler på siden. Den anden er, at benene er så aktive, at du mærker, at der sker noget op i ryggen. Der sker noget op i overlinjen. Det er kun benene, han flytter lidt, og så er alle musklerne inaktive i kroppen. Ej, det hele bevæger sig. Ej, det bevæger sig, og det svinger. Det er meget givet. Så kan vi lægge til, når vi nu alligevel snakker om det her med drivning, at du vil meget gerne have en følelse af, at jeg har mere hestelig foran mig end derude. At det er som om, han skubber sin krop ud mellem mine ben. Han tør godt gå foran. Han tør godt gå foran.
og ud til min hånd. Han bakker ikke væk fra bilen. Han gemmer sig ikke bag ved mig. Han går for. Henrik. Rigtigt. Så nu alligevel svinger. Så skal du også ikke bare svinge. Du har tænkt dig at få noget ud af den vending. Du har tænkt dig at føle, når, man, når han nu flytter forparten rundt, så må han løfte manken en centimeter, går rundt, og så skubber han på og går frem. Nu begynder du at tænke på din udvendige hjælperom, og der kommer en venstresving, og du strækker dig op efter, så han har plads til at løfte manken op, og han går rundt, og når han har gået rundt, så skubber han på og går frem. Så du udnytter vendingen. Så din vending skal faktisk lige nu blive til din halve parade. Dine vendinger er din halve parade. Okay. Så kan du godt se på det. De balancerer ham af. Vi skal ikke bare vende for at vende. Ja, og det er rigtig lige passer, at han ikke bliver for dyb. Han må godt strække sig frem og ned, men ikke dykke ned. Og sker det, så aktiverer du benene samtidig, som du fører ham op og frem, og som viser ham vejen op og ud. Det er rigtigt. Er du okay? Ja. Godt, nu skal du altså en omgang på store midtbold. Det begynder med, at du kigger på den udvendige side. Ja, du rider på. Du giver den her kontrol på den udvendige side. Ja. Og følg, jeg skal også følge forfaren ind, hvis jeg ved, forfaren ned, forfaren ind på den udvendige igen. Okay. Ind på forfaren på den udvendige igen. Så tænker du. Er der nu knaldt det? Skal I have en lille pause, tror jeg? Ja. Ja. Jeg kan godt se en lille pause. Men det får du desværre ikke. Nej. Se, nu har du lavet en hel masse ting, og nogle af dem har du lavet, fordi det skal laves, men noget af det har du også gjort for at skabe et trinbræt til den næste ting, altså en trappe til det næste, vi skal gøre. Så lad os nu forestille os, du var på vold, okay? Og du har lidt stillet ud efter og rød frem. Og så stille ud efter, vente lidt, og så videre. Når du så føler, han svarer faktisk ud, hvad de hjælper, det er sådan, at han er eftergivet, hvad de vil hjælpe. Når du mærker det, så kan du på bolden livrette ham med den indvendige tøj. Hvis du gør det på en bold, så kommer han til at løfte mange. Hvis vi sagde, vi skal bare ride frem og ud til den søjle. Ja. Der er ingen fejl på det, men så er det bare et helt andet formål. Så er det rent lystgørende. Ja. Skal der kunne også. Ja. Men altså, der er, som sagt, det med hans balance har lige lidt højere prioritet. Altså, hesten er jo ikke stiv. Og ikke sådan, at man behøver at lægge så utro meget vægt på det lille. Det er mere vigtigt, at vi tænker på hans balance, end på at lystgøre. Okay, vi kan tage tøjen. Så kunne du godt prøve et skridt. Lad os sige, at han er faktisk ned til venstre. Han går ikke imod min højre hjælperom, når jeg svinger til venstre. Så prøv at se, og du kan fortsætte med at arbejde ud den side. Men nu vil jeg bede dig om, at du strækker dig lidt mere op efter, og begynder at kramme og give efter indvendt tøjle, så du lyder af halsen. Men du bevarer ham med indrammet udvendt side. Det er altså begyndelsen til at øge væringen, som man gør. Ja. Men du lader ikke knæk for midten. Knækker ikke for midten. Man er altså ret lige. Udvendig side. Udvendig øre, skulder og hofter på samme linje. Og nu er der ikke nogen bøjning, som fortæller ham, at vi skur på en vold. Så måden, hvor du får det frem rundt, det er, at du får den udvendige side med rundt. Det er altså især det udvendige forben. Og det kommer med ind foran hans brystben stadigvæk. Nu kan du bede dig om, at du leger lidt, når du alligevel er i skridt. Nu kan du bede dig om at træffe en beslutning, at du godt kunne tænke dig, at din hest var det vi kalder for rundere i holdningen. Så nu kan du bede dig om, at du næsten kun med de indvendige hjælp på rundt, rider ham mere fremad og styrer forbrændet ud af det vold. Og nu får træningen en helt anden effekt. Nu går vi går. Og nu er det venstre bagben, der skal gå ind mod midten af kroppen, og du rider det, vi kalder ud mod udvendtøjet. Hest bliver nu bøjet ind efter, og så bliver han jo rundere og dybere. Det gør han. Ej, tænker du, når du kommer til midterlinjen, nu vil jeg faktisk gerne balancere min hest af.
så strækker du dig opad og livretter ham på den side samtidig og fører forbarten et skridt ind i volden. Klik, så begynder hesten at korte sig op og højre manken og løfter på forknæene. Og tag at give ud den side. Tag nede forbarten ind her. Og du strækker dig op og så samtidig. Måske hånden bliver lidt højere. Og det får så altså en sammenhæng. Efter at han tager skridt, han bidder om at ændre mening igen. Og stiller ham ind efter at ride frem mod tydvendsvold. Nu bliver det pludselig indvendigt hjælper sig med dominant. Nu er det indvendigt. Det er en fremskudt indvendigt hånd. Så. Indvendigt hold beder ham om at kigge til det. Udvendigt hold, den bare fanger op og styrer og regulerer bøjningen. Men den er ikke sammen. Så på et sidste punkt, så ej, nu vil jeg faktisk gerne balancere min hest i dag. Strækker dig op efter krammer og kæft i udvendt tøjlen ned under halsen. Flytter forbart et skridt ind i volden og klik, så begynder hesten som at røge mig. Ja, klik, klik, klik på kalit 1. Klik på kalit 1. Det er rigtigt. For han kan jo ikke svinge forbart, hvis han lægger ben ned på forbart. Hvor jo ikke. Så lige når du svinger, så lærer han sig ligesom at tage lidt mere vind med bagbensmusklerne og rygmusklerne. Og så kan du i princippet få til at ende med næsende samsmud. Lidt over. Og så lærer han, at sådan her skal svare indvendig hjælp over, og sådan her skal svare de udvendige hjælp over. Og skal sidde i resten af livet. Præcis. Nu rydder du så frem og ud, og du styrer ud efter. Og det skal du også være dygtig til at svare frem og ved indvendig ting. Nu lider du på udvendig side, kan jeg se. Og strækker dig op efter, og så leder du forbrændet ind i volden. Jeg tror godt, du kan holde mere lige med højre tøjle. Selvom du kigger på den udvendige side, så begynder du lige med at lide, hvad der halser lidt med højre tøjle. Så samler han sig endnu mere. Rigtigt. Jeg tænker ligesom lidt op og stå. Prøv det om, der lige. Op og stå, tænker du, strækker dig op efter selv. Og så skal hele hesten begynde at vokse. Og så tænker vi så lidt frem i tiden, jo. Nu så synes jeg kan godt sidde her i skridt og vækste. Jeg er lidt fremad til udvendig, og render op på udvendig side, og så korter han sig op. Når du synes, at man ikke har en forståelse, så skal du prøve det samme top. Så jeg beder om, at lige prøver, og du ved godt, hvad det her går ud på. Jeg behøver ikke om. Du kan godt se vækste. Ja. Lige nu, ved du, lige nu har du om, du rydder den udvendige side. Ja, præcis. Godt. Skal vi se, om jeg kan det godt. Ja. Prøv at se vækste en 20 meter bolde. En hvad? En 20 meter bolde. Ja. 20 meter bolde. Og du rydder den udvendige side, men du strækker dig... Ja, du kan. Strækker dig op efter, og begynder at lide den indvendige side. Men du rydder ham ikke ud til den tøj. Men du kan godt ligesom tage af din højre tøjle og få halsen ned til højre, og forpart med til højre, selvom han er indrammet på udvendig side. Ja. Ja, og så kan du se, at han ikke flytter her. Så bærer halsen oppe, når der var der mye. Bærer halsen oppe. Ja, og nu vil jeg faktisk bede dig om at beslutte, at du vil stille ind efter og ride frem og ud til den tøjle. Og det er bare sådan en baby, altså babysvar, vi får. Han går ikke om den. Nu går han her bare, han begynder sådan aha, at forstå lidt. Det er frem og ud, og jo mere du rydder fremad med indvendig sjænkel, jo mere skal man til løsne. Han bliver jordvindende, og det løsner, og han bliver det, vi kalder for rundt med holdene, med vindene, rygtene, bla bla bla. Nu kan du godt gå skråt igen. Og på vej skråt igen, må du gerne rive til en ny udvendig tøjle, og stille til en ny indvendig side. Altså bevarer du det, vi kalder for en rundholdning.
nu er vi da begyndt på et bøjet skur igen, altså en bolde. Og beslutter, at det er tid til at balancere ham lidt af, så du strækker dig op efter. Du begynder at kramme og give efter udvendt tøjle. Udvendt tjek, du fylder ud, fylder udvendt skulder ind. Det er som om forkant svinger ind i bolden. Han kommer mere og mere op og stå. Op og stå, tænker du. Op på højkant. Ja. Op og stå. Han begynder at bære halsen. Nakken bliver det mere, kommer i højre op. Næsten kommer længere op bag. Og så på et tidspunkt, så råber han ikke det mere. Så rydder du frem og udfylder den tøj igen. Og sådan vil jeg bede om, du tænker meget. Træner meget på det her. Godt, nu kan du gå skråt igen. Nu er der en lige på udvendt side. Nu beder om, at man lider ham ikke mere bøjning. Nu beder om, at du er helt lige på venstre side. Men lider eller halsen med højre tøj. Altså, det er som om, at han ikke indrammer på udvendt side. Når han er blød på udvendt, det er det maksimale. Du ved altså. Altså, han er inden for en ramme på udvendt side, men han er blød i ganachen på indvendt side. Op og stå, op og stå. Ud med dine benere i luften. Nu bliver voldet. Nu bliver højre side den indvendige. Nu bliver du kigge på højre side. For den er vigtigere af den indvendige. Så du har kontrol på udvendig side. Så lider du ham med den indvendige tøjle. Og det er altså alt det her. Det er jo begyndelsen på, at hesten skal begynde at bære sig. Ja, så lider du, at man godt kommer lidt op med nakken. Op med halsen. Så nu rydder vi så ud med benene op i luften. Ud med, det er rigtigt, ud med benene op i luften. Når du bøjer ind efter og rydder ud til udvendt tøjle, ja, så rydder du frem og ud og ned. Men det går du ikke nu. Sådan. Ud med benene op i luften. Det er meget stor, du har det her, rigtigt. Så kommer op og svinger og balancerer selv. Begynd at tage i med sine muskler i overnævnet. Rigtigt. Benene arbejder og svinger under ham. Det er rigtigt. Sådan. Og når vi får det løbet, så tager vi en pause igen, okay? Ja. Altså, han er jo bare en baby, så... Ja. Vi giver ham bare en pause engang. Nu. Så hver gang vi rider, så er hesten i skole. Han er også i skole. Okay. Du er læreren. Og når man er lærer, så har man pligt til at møde op med en plan. Og så følger man sig vidt ude igen. Og så kan vi gøre, ja, og så skal vi gerne... Ja! Så skal vi gerne... Så alt, hvad vi laver, det er udviklende. Altså, at lære noget. Den dims, du har under maven, hvordan læser du den? Er det en ark, eller? Ja. Ja, det må du vise mig. Den er ikke, den er meget smart. Undskyld? Den er meget smart, som jeg. Ja. Jeg tænker, du er blevet så teknisk. Ja. Hej, Heike. Hej. Ja, med picture-kamera og... Måleinstrument under maven, og... Ja. Mange følgerhusmåler i nu. Ja. Har du også en skridttæller på? Nej, det er mig ikke. Ja. Nu er der jo ikke sådan vanvittigt meget plads her. Så nu bestemmer du, skal han galoppere? Så skal vi ikke vente for længe. Fordi, altså, men jeg er glad for, at vi har gået igennem de her ting. Og nu har du det ligesom på, forhåbentlig lidt lyd på også, den der. Fordi vi arbejder vældig systematisk og vældig organiseret, så hesten hænger med i hovedet og kroppen og lærer sig noget. Godt. Okay. Så nu, hvis du gerne vil galoppere,
så synes du, du gør det. Og der vil jeg bede dig om, at du ryger meget, som du gjorde herinde. Du har lidt kontakt til munden. Altså, det er ikke for meget. Hvad? Ja, rider lige ud, ja. Du rider, hvor du vil. Men måske, hvis du kan undgå at ride rundt og rundt på en bolde, vil det være godt, altså. Det er fint, det er godt, det. Det er fint. Ja. Det er fint. Så det er bare, jeg har ikke lyst til at stå inden for sporet. Fordi jeg kommer ikke til at kunne styre ham udenom dig. Eller inden om dig. Ja, det kan være, jeg kan have ham. Det kan jeg ikke. Vi prøver op. Ja. Det vigtigste det er at se op og fremad. Og så se lige til, du skal til det hjørne. Du skal til det næste hjørne. Jeg skal lade med hjørnet. Du skal lidt udvendt tøjle og krop. Du kan ikke kødes, Her går du på lignende, gør du rundt her. Han har en udmærket egen balance i galoppen. Så det behøver være, at vi ikke tænker så meget på. Så dit mål er, at det er stabile. Altså badum, badabum, badabum og en glad galop. Ja, og så går frem mod hånden, og han så går fremad. Han løfter banken op i hver galopspring. Ja, ja. Okay. Og det er jo på samme sted. Så, nu skal han lige stoppe heroppe hos mig næste gang. Og det vil sige, når du rydder gennem korsetiden heroppe, læn lidt tilbage og skub ham frem. Læn dig ikke frem. Læn dig tilbage og skub. Skub. Kan du se, at han der? Sådan, ja. Inden I glemte frem, så er det, han smider mange og drager. Ja. Nå, rigtig. Hvad er det, der bliver, som man gør nu? Så han får nogle kilometer af benen, ikke eller? Ja. Ja, vi er på samme sted. Du bør springe han ikke op en gang til, så du selv laver overgang. Ja. Det er et vanedyr. Ja, ja, absolut. Jeg synes, du kører. Men du skridter lige med, hvis du er skidt. Skidt du bare noget. Men ellers, så bør man selvfølgelig være konsekvent med, at det er der, du laver overgang. Man har jo en fin egen balance i galoppen. Det behøver vi ikke. Så her er det vigtigt, at man bare tænker frem i galoppen. Og det her med samme ved benene, så vi påvirker husken op i kroppen. Man har faktisk så god en egen balance i galoppen, at musklerne godt kan blive lidt dovne. Ja. Fordi han behøver ikke at tage i for at holde balancen her. Det går bare bum, bada, bum, bada, og der kan han gå rundt i timevis. Ja. Men altså, du vil gerne udvikle det, at muskler han bruger i galoppen. Så skal ikke jære ham. Og du har et baghoved, benene skal være aktive. Benene skal være aktive. Det er oppe i holdningen, det er jo godt. Det er oppe, ja. Det er oppe til land. Rigtig, så man kan se. Så man kan kigge rundt i ridehuset, og nu skal jeg kigge ned i savsmulden. Godt. Ja, ja, det er godt, den bliver hovedhals deroppe. Uden er det. Så du ser mig selv, når han er klar til galopperen. Men faktisk fint i holdningen, når han går deroppe. Rigtig. Uden er det. Og så er kontakt med munden, og du tænker jo, gå frem, gå frem, gå frem.
banen til ned mod næste hjørne. Vi skal herned, vi skal herned, vi skal herned. Styrer, du ser linjen. Og vi kan følge, skal den ned til næste punkt. Og det næste punkt, vi skal herned, vi skal herned, vi skal herned begge to. Ja, du tænker selvfølgelig lidt ud med forbindene, lidt ud op med forbindene. Ud op med forbindene. Ja. Ja, ja. Har vi da sko på i går for første gang? Ja, for første gang. Ja. Okay. Ja, ja. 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 Hvad skal det kondition til nu? Ja. Og skal det være lovere? Doktor. Nå, men jeg synes, du gør det meget fornuftigt. Det er en ung hest, og jeg synes, det er så meget fornuftigt, du vil lave. Så, hvis du skal, der kan jeg godt lave det. En ting, jeg synes, du skal begynde at lære, det er at svare den indlæggende sænke. Og det gør du ved at lave nogle forpåsninger. Prøv nu bare med så lille skridt. Prøv en lille smule inden for hovedskridt. Og så vender vi selvfølgelig med næsen ud mod hovedskallen. Så vi stiller en lille smule til højre, og så skal du selv rundt og krammer og give efter højre tøj, inden du går. For i begyndelsen forstår han ikke rigtig sent. Så du bruger jo klart barrieren, og så krammer og giver efter indvendt tøj. Kram, giver efter indvendt tøj, ja. Og så går du. Ja. Nu får vi kram, giver efter. Og lidt indvendigt, men ikke for meget. Nej, jamen, det er godt nok. Det har ikke prøvet så meget af, vel? Nej. Og det går lidt til den anden side. Og vi kan føle til det, at du går selv rundt, ligesom om manken var i juletræet. Du går rundt om juletræet. Så forstår han det ikke. Sådan. Derimod forstår jeg ikke, du siger til ham, med sjænken, han skal flytte baggang. Det forstår du ikke. Selvfølgelig gør han ikke. Så det er derfor nødt til at tage hjælp af den indvendte tøjle. Og det kan man understøtte med tøjletag. Så godt lidt bare på gangen, som jeg kan være nu. Og det må du gerne lægge ind hver gang, du vil gøre. Og det er et must for på et tidspunkt at kunne lave rigtige halvparader. Det er hjælp